Ja, så er vi herude i skoven. Og her ser vi, der er Camp Classic. Så går vi lige og se. Hvad foregår det her? Jamen, det ser ud som om der er en party herinde. Aha. Og her ser vi jo et DJ-pult. Ej. Hvad er det? Og hvad er du det? Ja, så kommer jeg jo i en beduintelt. Det er Camp Classics beduintelt, og det er køkkenet lige specifikt, hvor der blev lavet en fantastisk gang fjeldmarks fondue. Og herovre har vi vores idoler, elgene, vi har set undervejs, som nu er blevet lavet til postkort. Ej, hvor er det da fedt. Og et udsnit af de mange veje, vi har kørt på. Jamen, det er da en meget lang tur. Ja, det har været en usandsynlig lang tur. Det er blevet kørt hårdt og langt. Jamen, det ser meget spændende ud, det. Jeg tror, jeg vil spise med. Jamen, gør du det?